Hi, and welcome to this bonus episode and continued conversation on the Danish Tubecast. I want to say thanks for your support, and if you have any questions, suggestions, requests, please write to me at danishtuberocks@gmail.com. Alternatively, you can also contact me on Instagram at Danish_tube. At the very least, and if you didn't do so already, please leave me a review within the Apple Podcast app or on Google or wherever you might be listening to this podcast. It will help others to find me and let them know that you find this podcast useful. Thanks for now, and let's get into the episode. Da jeg var i Mexico City og Tulum, boede jeg i en Airbnb, fordi jeg foretrækker at have en stuen og en lille køkken. Og Et køkken, ja. yes. Mhm. Så det føler mig ligesom jeg bor i et sted, men ikke i en hotel. Ja. Ja, det er hyggeligere. Mhm. Især når man er der i længere tid, ligesom en måned, som du var. Mhm. Men kan du ikke lide hoteller? Ja, jeg kan godt lide hotel. Da jeg var på Strandbyen, boede jeg i en hotel, fordi der var en swimmingpool, og det var dejligt at bo i en sted og møde andre rejsende. Nice. So I asked you, were you living or staying like in a hotel or a hostel or Airbnb? You told me that it's like you really like the Airbnb because you like to have your own living room and your kitchen. It's just you get that feeling of living in a place rather than visiting. Det er bare hyggeligere. Det er det. But you do like hotels. And when you were at the beach town, you stayed there with the swimming pool. Luksus. Mhm. Mhm. Så ja, jeg kan skifte mellem de to måder at bo, når jeg rejser. Helt sikkert, ja. Altså for mig, hoteller, det er fantastisk, hvis det bare er en weekend, hvis man skal på weekendtur. Mhm, mhm. Så det kan være meget hyggeligt. Men jeg savner et køkken, når jeg ikke har et køkken. Fordi jeg kan godt lide at lave mad selv og dem slags. Mhm. Og maden er normalt ikke fantastisk på et hotel, må vi sige. Ja, måske nogle gange det er morgenmad inkluderet, men det meste tid er det ikke den bedste. Nej. Jeg har ikke så meget god erfaring med morgenmad på hoteller, må jeg sige. Nogle gange kan man få noget godt i Danmark, må jeg indrømme. Men whatever. Sådan er det på hoteller. Ja. Og hvad kan du sige om mexicansk kultur, så efter at du var der i nogle uger? Hvordan er de der mexikanere? Jeg tror, mexicansk kultur er meget varmt, og folk er meget åbne og venlige, så det er nemt at møde nye mennesker, da jeg var i Mexico. Mhm. Nice. Ja, så jeg kan tale lidt spansk, men det er ikke nødvendigt. Lokale prøver deres bedste at kommunikere med turister, og ja, jeg føler mig meget velkommen, da jeg var i Mexico. Fedt. Så vil du sige, at det er normalt, at de
Er det normalt, at man taler engelsk i Mexico? Det kommer an på, hvilke by man er i. I Mexico City er det fleste mexicansk, som kan tale engelsk. Og når man er på restaurant, de taler bedre engelsk, men måske når man er i en lidt mere beboelse sted og kvarter, det er lidt sværere at finde nogen, som kan tale engelsk. Selvfølgelig, ja. Det er meget normalt i mange lande. Jeg synes, det var meget svært, da jeg først kom til Argentina, fordi det var ikke så normalt at møde folk bare ude, altså i min hverdagsliv, som kunne tale engelsk. Men jeg skulle bare acceptere det. Ja, fordi jeg startede med altid at spørge, hey, taler du engelsk? Og de sagde altid, nej. Så taler du spansk med dem? Ja, det gør jeg. Jeg er ikke flydende på spansk, men jeg kan nok til at klare mig. Så ja, jeg tror, den spansk, de taler i Argentina, er lidt sværere at lytte til og forstå. Okay. Men det er min mening. Ja, det er interessant, du siger det, fordi for mig er det måske omvendt, fordi mine ører, de er vant til argentinsk spansk. Så når jeg hører mexicansk, eller ja, hvis det er et andet land i Sydamerika, eller Spanien, så kan det være lidt svært for mig, faktisk. Okay. Jeg tror, mexicansk spansk er nemmere at forstå, men det er for mig. Interessant. Jeg ved det ikke med sikkerhed, men jeg tror, argentinsk spansk er nemmere i forhold til grammatik. Det er kun fordi, der er nogle ting, som de ikke bruger, som man normalt bruger på spansk. Ligesom den der, når man gerne vil være høflig, og dem slags ting. Forstår du, hvad jeg mener? Kan du give et eksempel? Jeg tror på sådan, for eksempel i Spanien, at de bruger meget ustedes, når de skal være høflige, eller de taler til en ældre menneske, men det eksisterer ikke i Argentina. Så alt den grammatik, som kommer, som følger med det, så eksisterer det bare ikke, så man skal ikke lære det. Det kan måske være problematisk, når man rejser, men jeg kan ikke huske, jeg kan ikke rigtigt forklare det, men der er noget med verberne, tror jeg, på argentinsk spansk, som gør det bare, at man ikke skal lære så meget forskellige bøjninger, fordi der er virkelig mange. Forstår du, hvad jeg mener med bøjninger? Og conjugations. Yeah. Because there's like crazy amount of conjugations for all the verbs in Spanish. So one advantage for me in Argentine Spanish is that there's less in general. Jeg vil lige høre, om du kan nævne nogle berømte mexikanere, fordi jeg tænkte lidt på det, før vi skulle mødes, og jeg tænkte, hvem kender jeg faktisk? Jeg kan kun tænke på en lige nu. En berømt mexikaner? Ja. Mexikaner, ja. Hvem er det? Ham jeg kender, han hedder Guillermo del Toro. Og han er en filmproducer eller instruktør, mener jeg. Jeg kan lige google ham for at se, hvad det var, han lavede. Kender du nogen? Mexikaner? Det tror jeg ikke. Nej, okay. Guillermo del Toro. Let's see, hvad har han lavet? Movies. Crimson Peak. Hellboy. Pinocchio. Oh, Pinocchio this year. Okay. Pan's Labyrinth. I think that's where I know his name from. Pan's Labyrinth. I don't know if you've seen it, but
Give me this one. The Blade movies, I think. Det kender diese film. Og jeg har bare tjekket på nettet, og Salma Hayek er en meget mega berømte Selvfølgelig. Skuespillerinde. skuespiller. Ikke også? Mhm. Ja. Hvad har hun været med i? Kan du huske det? Jeg skal tænke over, hvilke filmer hun var i for nylig. Yes. Men Salma Hayek. She's an actress. And I don't remember what movie she's been in. I'm just gonna check her out. Frida, selvfølgelig. Frida. Den har jeg ikke set, faktisk, må jeg indrømme. I haven't seen it. From Dusk Till Dawn. That's an old one, but I saw this one. And Grown Ups with Adam Sandler. Men jeg tror ikke, at hun er i en film for nylig. Okay. Der er noget, som hedder Eternals fra sidste år, men jeg har ikke set det. Det har jeg heller ikke. Men det er en fantasy eller action film. Okay, fedt. Det lyder godt. Once Upon a Time in Mexico. Det passer meget godt til vores emne. Har du set den film? Ja, det tror jeg, men det var for mange år siden, så jeg kan ikke huske historier. Ja. Det er lidt en gammel film, men den er med Johnny Depp og Antonio Banderas. Jeg kunne ikke huske, at Salma hun var med i den, men det er hun. Hun var faktisk hovedrollen næsten. Faktisk en fed film. Okay, vi holder lige en pause, og så er vi tilbage lige om lidt på Danish Tube Castle. Danish Tube. Thanks again for listening to this Learning Danish podcast for you, the Danish learner. If you didn't know it, I do actually teach Danish. That is my full-time job. So if you are on the lookout for a cool Danish teacher looking to improve your skills or maybe just fine-tune your language, get in touch with me. Write to danishtube.rocks@gmail.com. I would be super happy to hear from you and to help you on your Danish language journey. Vi er tilbage på Danish Tube Castle, og vi snakker lidt om Mexico. Jeg vil høre, Belinda, om du opdagede eller oplevede nogle klichéer, da du var i Mexico. Jeg ved ikke helt, hvad for nogle klichéer jeg tænker på, men der må være nogen. Måske sombreroer, og hvad er det, man drikker i Mexico? Tequila, ikke også? Tequila selvfølgelig. Ja. Drak du meget tequila, og havde du en sombrero på, mens du gjorde det? Jeg har drukket meget tequila, men også mezcal. Okay, hvad er det? Det ved jeg. Jeg ved ikke, hvad det er. Mezcal er en alkohol som er lavet fra agave, ligesom tequila, men en forskellig type agave. Og det smager en lidt mere smoky. Mm-hmm. Så det er ikke som tequila, når man måske har mange shots, men med mezcal, det er bedre at drikke lidt langsommere. Så bare for at sipping. Okay, man skal bare tage en lille smule. Man skal ikke bunde det. Okay, so with tequila, you just like bottom shots all the time. And mezcal, you said? You say mezcal, right? Maybe you can send me the word after, so I can check it out. Yeah. Okay, det er en slow burner. Mm-hmm. Okay, så du drak en masse tequila. Hvad med de der sombreroer? Havde du også en sombrero? Sombrero, en sombrero. Sombrero. Ja, en af de typiske store sombreroer. Det havde jeg ikke. Nej, okay. Har bare en... jeg har haft en hat, men ikke en stor sombrero. Okay, jeg var lidt... Jeg er skuffet.
I'm disappointed that you didn't have a big sombrero. Undskyld. Maybe I would just be one of those idiots that do that. They probably see tourists all the time. Like, oh, look at this idiot now. See an idiot. Jeg vil ikke være og se en turist ude. Du vil ikke ligne en turist. Det kan jeg godt forstå. Mm-hmm. Selvfølgelig. Hvad med ponchoer, måske? Tog du en poncho på? Nej, fordi det var meget varmt. Selvfølgelig, okay. Det gik ikke nogen mening. Jeg ved ikke, måske snakker jeg lort nu, det ved jeg ikke. Man kan købe i mange butikker for at tage hjem med. Okay, tog du noget med hjem? Nej, jeg har ikke købt mig nogen gaver. Nej, okay. Men måske bare mezcal. Aha, du havde en kuffert fuldt med mezcal. Yeah. Okay, you didn't take any gifts home, but you did take some alcohol. Yeah. No sombreros, no ponchos. Ikke så mange kliché. Nej, ikke så mange klichéer. Det er godt, fordi det er bare noget, man ser i film. Og jeg kan godt lide det, når det ikke er sandt. Mm-hmm. Det sker med alle lande. Man ser noget i film, som er lidt overdrevet. Exaggerated. Often. Ja, måske det var ikke så... Ja, det ikke så... Jeg har ikke set så mange klichéer, da jeg var der. Måske fordi der er mange udlænding og... Og det var i december, januar... Dette år eller sidste år, var det, du sagde? December sidste år indtil januar. Dette år, okay. Så det var måske lige... Eller... Ja, der var det stadig corona og alt muligt, ikke også? Ja, men jeg tror, under hele pandemien havde Mexico ingen restriktioner. Ah, er det rigtigt? Okay. Med forhold til at blive vaccineret eller at have en covid-test med. Så jeg tror, turistbranchen var ikke så... var det samme de sidste 2 år. Så da jeg var der, det virkede som om livet var normalt. Fantastisk. Det elsker jeg at høre. Ja. Jeg vidste ikke. Jeg ville have rejst, hvis jeg havde vidst det. Ja, jeg følte mig først lidt mærkelig og uden at have mundbind på. Yeah. Og vi skulle ikke, det var ikke nødvendigt at holde afstand med hinanden, og så det restauranter og barer havde ikke begrænser med antallet af gæster, så ja, det var lidt mærkeligt først, men efter et par dage, det var normalt at være der og nyde min rejse. Sådan. So in Mexico, there was basically no restrictions in terms of like vaccinations or tests or anything like that. So tourist life just continued throughout the past 2 years or whatever during the time of Corona. And there were no restrictions like at the restaurant or anything like that in regards to how many people could come inside. So it was a bit weird at first, but then after a few days, it just felt normal. Selvfølgelig sammenligner du det med Canada, så hvordan har det været i Canada? Restriktioner i Canada, i Vancouver, var ikke så streng under hele pandemien, men vi skulle have mundbind på og holde afstand, og men vi kunne stadig møde med vores venner, men først var det bare en gruppe af 6 personer maksimum.
Men da jeg rejste til Mexico, havde vi stadig de restriktioner med mundbind og at holde afstand. Så det var meget dejligt at være i en sted, hvor det var ikke en restriktioner for et par uger. Ja, at være et sted. Man kan bare sige, at være et sted uden i et sted. Det var dejligt at være et sted uden restriktioner. Jeg oplevede det samme. Jeg tog til Danmark, jeg tror det var slutningen af januar, og det var der, hvor de havde restriktionerne. Så da jeg ankom, så var der ingen restriktioner mere. Og jeg havde rejst fra Argentina, hvor der var restriktioner. Så det var præcis det samme. Da jeg ankom, så var det sådan lidt, hvad sker der? Jeg skal ikke bruge mundbind mere, og alt er sådan normalt. Men jeg kunne lide det. Ja, jeg tror, at det kan være lidt forvirrende, fordi hver land har forskellige reglerne, så man skal altid have en mundbind med. Hvis du tager ind til en land, hvor man skal have mundbind, eller når man rejser, det er bedre, at man er forberedt med... Gotta be prepared. Take protection for your mouth. Også COVID-test med. Også a COVID-test. Jeg ved ikke med dig, men for mig var det bare svært at komme tilbage til Argentina. Fordi jeg kom tilbage, og så var alle gik stadig rundt med mundbind og alt muligt. Og jeg havde været i Danmark, hvor man ikke skulle bruge det. Jamen, så tænkte jeg selvfølgelig bare, hvad laver I? Vi skal ikke bruge mundbind mere. Det er gammeldags nu. Stop det. Stop. Lad os komme videre. Ja. Så der er stadig strenge regler i Argentina? Det er ikke strenge nu, men nu er det kun i toget, mener jeg, at man skal bruge det. Så offentlig transport skal man have det på. Okay. Men det er ikke altid, at at der er nogen, som vil sige noget til dig. Det er kun sket for mig en gang, hvor det var en betjent eller nogen, som sagde, hey, du må ikke komme ind, hvis du ikke har mundbind på. Okay. Ja, her i Vancouver er det lidt næsten tilbage til normal, men der er mange mennesker, som stadig har mundbind på, når de er en offentlig transport og i en butik, så hver person har deres egen niveau. Deres egen sådan holdning til det. Ja, okay. Og hvordan har din holdning været til corona generelt? Hvordan har du haft det? Jeg tror, at i begyndelsen var det lidt hårdt, fordi vi vidste ikke, hvad er det, hvor alvorligt var virusen. Og jeg tror, at efter et par måneder, alle vil gå tilbage til normalt. Men nu, efter 2 år, er vi stadig inde i pandemien. Men ja, det var hårdt, da vi skulle blive hjemme og kunne ikke tage afsted og møde venner. Og så alle interaktioner, virtuelle gennem Zoom eller på mobil, så jeg savner at se mine venner i virkeligheden. Så det var lidt svært. I think in many places it was hard at the start, or it was like everybody was just like a little bit like, oh, what is this? It's just going to be like a few weeks and then we'll be over it. But then, like you said, it just continued, and 2 years later we're still talking about it. It was hard for you at the start because you couldn't, everything became sort of virtual. You couldn't meet with your friends and all that kind of stuff.
Jeg arbejder online. Mit arbejde, det er lidt online. Så da den første bølge kom, jeg var i Danmark på det tidspunkt, og alle de snakkede om, nu skal vi blive hjemme, nu skal vi lave home office, og alt det her. Og for mig var det bare det samme. Jeg var bare sådan er mit liv allerede. Jeg arbejder hjemmefra, så det var ikke særlig hårdt for mig personligt. Jeg tror, jeg tog godt imod det. For at adaptere til at blive hjemme. Ja, det var nemt, men det var lidt irriterende, det med at tage ud og se venner, og at man ikke kunne være mere end 6. Jeg ved ikke, om det var 6. You said like more than 6 people you couldn't be at the start or whatever. I don't remember exactly how much it was in Denmark, but I think it was the same. Jeg tror, den antallet lidt... det gav ikke mening, hvorfor er det 6 personer, ikke 8 eller 10 personer, men Der var mange ting, som var sådan lidt, det gik ikke nogen mening. Jeg kan huske, da jeg ville tage ind i fitnesscentret, og man skulle tage mundbind på, men man skulle ikke have mundbind på, da man brugte maskinerne, tror jeg det var. Og det var lidt sådan på restauranterne, ikke? Man skal tage det på, når man går ind, men så kan man tage det af, når man sætter sig ned. Det ved jeg ikke. Det er sådan lidt, hvad er pointen? Skal vi ikke bare lade være? Ja, jeg tror det hjælper ikke med at Nej, det tror jeg heller ikke. kontrollere spredning af virusen. Nej, det er det. Jeg har altid syntes, det var lidt dumt med mundbindet, men whatever. Men jeg følte reglerne, fordi jeg vil gøre mit del og forbedre situationen, men selvfølgelig. Mange reglerne var ikke... Ja, det gjorde jeg ikke. Jeg er rule breaker, sådan er jeg. Hvis du fortæller, at du skal tage mundbind på, nej, du skal holde kæft, det skal jeg ikke. Nej, jeg brugte den også, og jeg bruger den stadig, når jeg skal. Men jeg har altid haft en afslappet holdning til det. Men ja, det kan være godt, både godt og skidt, når man er sådan. Men jeg har ikke fået det. Jeg har ikke fået corona. Det har jeg ikke. Nej, har du? Ja, det har jeg, men Okay. det var meget mildt, mine symptomer. Ja. Jeg havde bare ondt i halsen. Ja. Throat Sore throat. pain. Ja. Sore throat. Exactly. Et par dage, og så det var, jeg får det bedre. Jeg tror, at jeg fik det på et tidspunkt, og det var meget uheldigt, fordi det var 2 dage før jeg skulle rejse til England. Og jeg boede med en veninde, og hun havde fået det. Hun var positivt. Og så blev jeg syg, og jeg tænkte, fuck, jeg har fået corona. Men jeg blev testet 3-4 gange, og det var negativt hver gang, så det måtte have været noget andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Så du rejste? Så jeg rejste, ja. Okay. Ja, så det var fint. Ja, måske du havde haft bare en forkølelse, eller? Det kan være. Og det synes jeg også, det er meget vigtigt at huske, fordi nogle mennesker bliver lidt paranoid med corona. De glemmer, at der også er andre ting i verden. Ja. Andre sygdomme. Jeg har faktisk været syg i 2 uger nu. Det fik jeg af min søn. Og det er ikke corona. Det har været virkelig, virkelig slemt, men det har ikke været corona. Så Det er bare den normalt influenza, eller? Så jeg har den argentinske influenza, som min krop ikke er vant til, okay. så det er meget hårdt for mig. Okay, men du får det bedre nu? Jeg får det bedre. Jeg ved ikke, om du hørte den sidste podcast om scorereplikker med Brooke. Men hvis du lytter til den, så kan du høre min stemme meget sådan... Okay, jeg skal lytte til den igen. Jeg savner det nu, fordi jeg havde sådan en meget sexet stemme. Måske har du set den episode af Friends med Phoebe, når hun bliver syg. Har du set den?
Ja, Jeg det har føler jeg. mig lidt som Phoebe nu. Jeg vil have min stemme tilbage. Så går jeg ud i regnen for at blive syg igen. Og det var perfekt, at du har en sexet stemme for Ja. episoden, der Om hvor du score-replikker. taler. Ja. Score-replikker, ja. Nå, forførende stemme. Normalt har jeg ikke. Jeg synes, jeg har lidt irriterende stemme, men whatever. Det går nok. Fedt. Jeg tænkte, vi kunne ende med et lille spil som sådan. Det er ikke et rigtigt spil, men vi kunne tage en sætning, som hedder for eksempel, når jeg tænker på det her, tænker jeg på det her. Så det kunne være Mexico for eksempel. Når jeg tænker på Mexico, her er et eksempel. Når jeg tænker på Mexico, tænker jeg på sombreroer. Tykker I godt lide sombrero? Ja, det kan jeg. When I think of Mexico, I think of sombreros. Men det behøver ikke at være Mexico. Det kan være noget helt andet. For eksempel, når jeg tænker på... Hvad kunne det være? Når jeg tænker på mad nu, tænker jeg på linser. Totalt random. Linser is... fuck, what are they called? Lentils. It's meget random. It's very random, but I've been thinking about lentils all day. I'm going to make some after the podcast. I'm really hungry. Okay. Har du et eksempel? Hvad kunne det være? Og jeg kan lige skrive eksempel til dig, bare for at du har det. Når jeg tænker på Mexico, tænker jeg på salsa dans. Sådan. Salsa. Er du god til at danse? Jeg kan godt lide at danse, og jeg tror, jeg er ikke virkelig godt, men fordi jeg altid har det sjovt, når jeg danser, så... Det er det vigtigste. Ja. Mm-hmm. Når jeg tænker på teknologi, tænker jeg på at være irriteret, eller på at blive irriteret, fordi, ja, nu har vi mistet forbindelse 3-4 gange under podcasten. Det er så irriterende. Har du et sidste eksempel til mig? Jeg tænker over det. Når jeg tænker på teknologi, tænker jeg på social media. Sådan. When I think about technology, I think about social media. Instagram. Det er fantastisk. Vi elsker det. Sådan. Så er vi nået slutningen. Det var en fantastisk episode, det mener jeg. Du gør det meget godt, Belinda, så tillykke med dit dansk. Tusind tak. Du har arbejdet hårdt på det, det kan jeg godt se og høre. Ja, det var sjovt at tale med dig. Ja. Meget hyggeligt. Og husk, hvis du gerne vil øve dit dansk, eller bare snakke med andre, så mødes vi faktisk hver tirsdag kl. 9 dansk tid på Skype. Og ja, vi er bare en lille gruppe, som hænger lidt ude og snakker lort. Så hvis det lyder som noget for dig, så må du meget gerne være med. You said that you meet in a group every, is it Tuesday? Tuesday? Exactly. Every Tuesday, 9 p.m. Danish time, we meet on Skype. I can send you the link here in our chat. And yeah, we just hang out and we chat about random stuff, or we play some games, and it's fun. So you're welcome to join us anytime, and anybody listening, you can do the same. You can find the link on Instagram, the join link. If you go to my profile, Danish_tube, and just click the link there, you should be able to find the Skype group link. Fedt. Tusind tak for i dag, Belinda. Det var mega hyggeligt. Det var en fornøjelse at være med på din podcast. Yes. Jeg takker. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Hej hej.